Danzani er dansk. Det er i Danmark, vi startede for 40 år siden, og det er her, vi finder vores inspiration i de bløde bølger og i den pulserende by. Vi har en forkærlighed for dansk design og håndværksmæssige traditioner, og vores passion for badeværelser er en stor del af vores DNA. Det er med den passion, vi skaber gennemtænkte løsninger med høj funktionalitet. I produktionen i Danmark skaber vi alt fra det helt enkle badeværelsesæt til det komplette, avancerede og højprofilerede. Altid med kvaliteten i centrum og med energi fra vores solcelleanlæg naturligvis. Med højteknologiske maskiner til det, der kræver maskiner, og hænder til det, der kræver håndværk. Alt produceres med nulfejlsikring, hvor vi scanner alle dele og tjekker det færdige møbel. Vi sætter nemlig en ære i at levere et fejlfrit produkt. Med et omfattende råvarelager kan vi samle alle typer møbler i standardfarver på få dage, og vores effektive produktionssetup er en væsentlig del af vores succes. Dette gælder også pakning og forsendelse, hvor vores fleksible opsætning gør det enkelt for os at håndtere alle typer leveringer, fra et enkelt specialfarvet sæt til adskillige vognlæs til et helt projektbyggeri. Vi er en international virksomhed med salgsteams og forhandlere i størstedelen af Europa. Fra prisrigtige enkle møbler med håndvaske til eksklusive skabe i unikke farver, eller smuk finer med skræddersyede vaske og tilbehør, der skaber sammenhæng og sikrer wow-effekten i badeværelset. Siden 2013 har vi udviklet vores egne LED-løsninger fra bunden og har i dag solid erfaring med alt fra udvikling til dokumentation, test og godkendelse af arbejds- og stemningslys til badeværelset. Vi er kendt for at have den højeste lyskvalitet i branchen. Udover møbler, lys og spejle leverer vi også brugsafskærmninger. Over de sidste 20 år har vi udviklet vores egne serier for netop at sikre optimal sammenhæng mellem pris, kvalitet, funktionalitet og æstetik. Elektriske håndklædetørrer er også blevet en del af vores ekspertise. Her er fokus på fleksibel og enkel installation og høj kvalitet i udførelsen. Vores store erfaring inden for el til lyssystemer kommer os til gode i udviklingen af sikre og effektive løsninger, der lever op til alle gældende krav for brug i baderum. Bæredygtighed har altid været en topprioritet for os, og 93% af alle de træbaserede plader, vi bruger i vores møbler, er certificeret med fuld sporbarhed. Derudover indeholder vores melaminbelagte plader 2/3 genbrugsmaterialer. Hvis vi brugte endnu mere, ville det gå ud over holdbarheden. Udover en stærkt produktionssetup med det rigtige sortiment og en ambitiøs bæredygtighedsprofil, understøtter vi naturligvis også med salgs- og marketing-support. Vi har en stor database med tekniske tegninger, billeder og videoer, der blandt andet kan bruges i annoncer og salgsmateriale. De er nemme at finde og downloade i netop det format, der er brug for. Vores dedikerede marketingteam tilbyder naturligvis også inspirerende kataloger og et bredt udvalg af butiksmateriale. Vores interne salgssupport sidder parate til at hjælpe over telefonen, og de eksterne sælgere træner, udvikler og har dialogen med salgsteamet hos vores forhandlere. Hvis noget skal gøres, skal det gøres ordentligt. Sådan har det været lige siden vi startede i 1983,
Og sådan vil det altid være hos Dansani. Det gælder både, når vi designer og producerer, og den måde, vi behandler vores samarbejdspartnere, vores kolleger og vores kunder på. Vi tror på, at det vi sender ud i verden, også er det, vi får tilbage. Vi tror på, at glæden i hverdagen kommer indefra, gennem modet til at turde gå nye veje, men altid træde varsomt, med den største respekt for hinanden og den verden, vi lever i.